Hej alle sammen, og velkommen til den her nye, lille nye episode af en ny video her, som hedder Champions League bedste 11 ud af runde 16. Og så vil jeg tage de bedste 11 ud af de sidste runde 16. Og jeg ved godt, at nogen af jer vil sige, at der er ikke nok, så vælger jeg kun de bedste 11 ud af det. Så målmanden tager jeg til England, og vi tager selvfølgelig til Manchester United. Og jeg siger det ikke, fordi jeg er United-fan også, men David De Gea vil jeg sige er verdens bedste målmand. Så ja, uden tvivl, jeg vil sige David De Gea for United. Så det betyder for nu, at jeg må ikke vælge en eneste United-spiller mere. Og så defensivt mæssigt, det er det, der kniver nu lidt her, fordi jeg har et god par spillere, men de fleste af dem er offensive. Den næste spiller, jeg vil tage lige hurtigt, vil være fra Sevilla lige hurtigt. Lad mig lige hurtigt se. Okay, ved du hvad, jeg gør det her, at jeg må ikke, det behøver nødvendigvis ikke være de rigtige positioner. Så lad os se, hvem er det nu, de har, som var rigtig præsteret i det her Champions League, jeg kunne huske. Jeg tror, det var Muriel. Jeg tror, det var Muriel. Nej, det var Benjetta, der præsterede. Og Messi skiftet til Sevilla. Wow. Nej, det var en Sonsi, undskyld. Det var en Sonsi, jeg ledte efter. En Sonsi, han har haft en rigtig god start her i... Han har haft en rigtig god start her i Sevilla. Og personligt, jeg vil sige, han er rigtig god CDM. Så ja, jeg vil sige, han er fantastisk spiller. Vi fortsætter videre ind til vores næste klub. Og vi tager hele vejen over til den portugisiske liga, og vi tager over til FC Porto, og vi tager en spiller, jeg allerede har i forvejen. Det er nemlig Ricardo Pereira. Jeg vil sige, at han har været en af de mest bedste højrebakke i verden. Ikke i verden, men han er i hvert fald en rigtig undervurderet en. Han er en rigtig god højrebakke, jeg vil sige. Okay, så lige nu skal jeg bare huske, jeg må ikke bruge Sevilla, Porto eller Manchester United. Jeg sparer lidt op på per klub, så for eksempel jeg giver mig Chelsea, Barcelona, Real Madrid. Og så fortsætter vi videre ind til den næste spiller, som vi tager til, lad mig lige sige. Ja, vi tager til Italien. Og en af de bedste spillere, jeg vil sige, udover en angriber, fordi jeg vil gerne have et hold, som ikke er fuld med angriber. For det er ellers nogen af jer vil sige, jeg tager El Shaarawy. Han har haft et ret undervurderet hold. Han har haft en ret undervurderet spiller i den der Champions League. Han har præsteret godt mod Chelsea. Han har præsteret godt mod andre hold. Han har også været god. Tjek har også været god. Men El Shaarawy har været suverænt. Så ja, jeg vil sige, det er rigtig godt lavet. Lad os se. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Okay, så nu resten skal basically være... Jeg må være en sidste spiller for det sidste runde 16, som jeg synes skal være... Vær med på årets hold, og der er bogstaveligt talt kun én klub tilbage, som I gerne vil se, og det er selvfølgelig Juventus. Men det eneste problem er, at de fleste er en union, så jeg tager Chiellini. Mest på grund af det her sådan solidt forsvar. Så nu vil jeg sige, det er alle dem, der er for nu. Og så begynder vi med vores, lad os sige, kald os lidt mere offensivt sted. Vi starter med, hvem starter vi? Vi starter med Chelsea. Og jeg vil sige, den der præsterede bedst under Champions League, mange af jer vil nok rent ud, hvem det er. Jeg vil rent faktisk sige, det har været Hazard. Nogle af jer kan godt skrive, det er Kante, nogle af jer måske skrive, det er Morata, nogle af jer skrive, det er William. Det er min egen valg, eller nej, vent, jeg glemte Alomar at spille Quest. Han har haft en rigtig god Champions League år. Så også bliver Quetta, jeg vil hellere tage rent faktisk, fordi han har været rigtig solidt defensivt for Chelsea. Og så fortsætter vi videre ind til det næste hold, som er Liverpool. Og jeg tror, at mange af jer ved, hvem det er, jeg vil tage nu. Det er selvfølgelig Mo Salah, som er bogstaveligt talt den nye Messi. Jeg laver ikke engang sjov, han er en af dem, som man tydeligt kan sige, at han er den næste Messi. Så vil jeg sige, det er Barcelona, Real Madrid og PSG. Ja. Så ja, Salah har været suveræn for os indtil videre. Sindssygt, mand. Okay, så fortsætter vi videre ind til det næste hold, som... Og jeg prøver at køre efter favorisering lige nu. Og det næste hold, som jeg vil godt kunne se... ja, jeg bliver til at tage Manchester City. Jeg tror ikke, det kommer til at vinde Champions League, men det er Brøgne, men kan ikke gå udenom. Det er det Brøgne, jeg siger bare allerede nu. Jeg bytter lige om på de to. Bytter de her to om? Sådan der. Det er Brøgne... Man kan ikke gå jer udenom om. Det er Brøgne haft en suveræn sæson, og der ved suverænt for City. Det er sindssygt. Og så ved I godt, hvem vores front 3 kommer til at være. Vi starter med...
Jeg vil sige for nu, Champions League-mæssigt, Cristiano Ronaldo selvfølgelig på den venstre vinge. Han har haft en suveræn Champions League år, selvom i La Liga det ikke gået godt for ham. I Champions League har han smadret det bare. Han har været den første spiller nu, der har skudt i alle 6 Champions League gruppespilskampe. Og jeg vil bogstaveligt sige nu, hvis Ronaldo skal have nogen lund chance for at have en god sæson, så er det altså Champions League nu. Så på nuværende tidspunkt, jeg vil sige, Ronaldo er den tredje bedste. Skriv i kommentarfeltet, hvis I er uenige. Og I kan godt skrive, at jeg er en Messi fanboy det hele, men jeg er bare ærlig her over statistikkerne. Ronaldo har været god for Real Madrid, men lige nu, Real Madrid synes jeg ikke virker så stærk. Og her har vi det næste hold favorit, som jeg tror kan komme i finalen. Og det bliver selvfølgelig Paris Saint-Germain, og jeg kan ikke gå udenom. Det bliver Neymar Junior, som har været suveræn spiller, selvom han skiftede fra Barcelona til PSG. Neymar har været suveræn. Altså, der var snak om, at han har været årets bedste spiller indtil videre. Det er lidt spørgsmål sagt, det jeg vil sige, men Neymar har været suveræn. Altså, man kan ikke udenom det. Og så til at slutte det hele af, I ved godt, hvem den sidste spiller bliver. Det er ham, der er basically, som er til stængerne på Barcelona, selvfølgelig Lionel Messi. Lad mig lige hurtigt bytte de to om, sådan der. Med mindre... Nej, jeg kan ikke gøre andet. Nej, det er ikke andet, jeg kan gøre. Ja, jeg vidste bogstaveligt at sige, at det her hold er sindssygt. Med Ronaldo, Messi, Salah, De Bruyne, en sådan set. Det er derfor, jeg kører med tre i bagkæden. Og jeg fik tre forsvarsspillere. Overraskende. Jeg skriver i kommentarfeltet, hvis I er enige eller uenige med mit hold. Så her, jeg håber, at I nødte den video, hvis du lever like. Subscribe til kanalen mit her, så man fortsætter en rigtig...